Det kunne godt gå med klippet. Nej, jeg tror det var det. Jeg skal bare lige få det. I hvert fald 3 gange. Så kører den. Så vil det også være det sidste flot. Nej, det var en. Tænk, at vi har gjort det her 6 gange. Ja. Så bare
Jeg gjorde det 6 gange, jeg kan slet ikke. Det er bare fordi, jeg kigger. Du bringer uheld på. Se, der gjorde jeg det 2 gange, når du kiggede af. De var gået ud, siger du. Ah, 4. Og jeg har nogle pakker med, og i en af dem er der chokolade. Nej, hvor fedt. Pakspil. Jeg tror, det er sådan en... Ligesom Jette. Ja, jeg tror ikke, vi skulle vide, hvad det var i hvert fald. Og jeg er rigtig god til at slå 6'er i gang. Så slog jeg faktisk 2 6'er. Så det kommer ned i jorden. Pas på hovedet. Jeg tænker, hvor mange gange ikke. Nej, det er du heller ikke. Er jeg en astronaut? Ja. Du kan også have et spørgsmål, om du har ben. Ja. Fik du så godt? Fik godt nok et behov hoved, den der ting her, var. En hund, det var vigtigt, du sagde. Du kan måske være en gris. Er jeg en gris? Du kan måske også være en elefant. Er jeg en elefant? Du kan også være en hage. Jeg kan se billedet. Prøv at gøre det derovre. Prøv at gøre det med det lille træ. Hvad? Jeg fik sådan en ned ad nakken. Nej. Skal vi bare lave snebejde i stedet for? Jeg tror, vi skal gå derom. Er det bedre? Ja, der er mere. Ja, der er ikke så meget. Jeg kan ikke få min danske blod. Det er også gamle det her. Jeg er som på. Det tror jeg. Ja, vi gør det her helt bestemt. Prøv lige at sætte den der i. Jeg har prøvet bus til den, men får det lige ud. Okay, klar? Ej. Jeg skal lige prøve at se, om jeg har nogle lidt større end den her. Jeg tror også, det vil gå igennem. Vil det ikke? Smask. Så det bare bliver sådan en witch. Det kan vi også. Jeg vil prøve en ny slags slipvand. En, der bare går sådan... En forlænget flødebolle. Det lyder rigtig dumt. Katten er udenfor. Ej, nej. Ja, kom on, ja.
så... Meget fyrig fra Sådan her. Ja, sådan der. Bliv der. Du må ikke gemme pakkerne. Du må ikke gemme pakkerne på gulvet. Nej. Hvad? Der er en pakke her i hvert fald. Jamen, den ligner ikke noget, vi har. Den vil jeg gerne have. Og den føles ikke. Skynd dig, Ronja. Tak. Okay. Skal vi ikke se, hvad er den? Skal op til 200. Så må du sørge for at bytte en gave. Hvis du slår en 6, så må du selv tage en gave. Det må du stadig. Fra en. Men ved etteren må man ikke tage den til sig selv. Man må ikke tage den til sig selv, men man må give videre til en anden. Ja, etteren skal man få ja, det vil jo ikke få en selv nødvendigvis. Det må man ikke. Men det har jeg gerne stillet med, at når man slår en etter, så skal man give en også selv. Jeg lyttede efter, hvad Anne sagde. Det er ikke gift. Og når den runde så er færdig. Og når man slår en 3, så pakker man op. Du skal ikke gemme. Ronja, prøv her. Hey, børn, hør de alle sammen det. Når man slår en etter, så må Valdemar sige fred. Skal vi pakke en op ad gangen, så vi kan se, hvad Må jeg pakke op først? Lad Ronja pakke en op først. Ja, det var en god idé. Så kan man se, hvad der er i. Altså, en er lidt spændt på, hvem jeg tror. Ronja, du er en dejlig pige med de etter der. Det er nogle gange, at når man pakker op, at man bliver lidt mærkelig over det, man får, ikke også? Ja. Det er 6 år. Du må også se, hvad jeg Ulla fik. Hvad er det for det? Chokoladebamse. Så lader vi den gå videre, så kan Valdemar åbne en. Valdemar kan ikke åbne en. Så er det Frederik, der åbner en. Ej, ja. Jeg ved det ikke, men jeg tror, det er sodavandet. Ja, det er det. Hvad er der i den der? Jeg er 5. Har du selv det? Du kom derned og tog en stor pakke. Vi ses næste.